Det er Danmark i sommer. Det er sommer i Danmark. 2 børn skal mødes og på eventyr. De har aldrig mødt hinanden før. Niels er 9 år og kommer fra Skælskør. Niels er kendt for at være skør. Hvad siger du til at skulle på eventyr i Barda i dag? Jeg synes, det er fint. Ven. Hvad for en slags fantasi har du? Jeg har alt muligt andet. Milla er 10 år og kommer fra Charlottenlund. Milla har et marsvin, der hedder Nussi, og spiller meget Sims. Hvad siger du til at skulle på eventyr i Barda i dag? Jeg glæder mig, og jeg håber, det bliver spændende. Og jeg glæder mig til at møde en. Hvad kan du, som man kan bruge, når man skal på eventyr? Jeg går til spejder, og så kan jeg løbe hurtigt, og så kan jeg skrige rigtig højt. You what? Prøv lige en gang. Skrige rigtig højt. Prøv lige en gang. Kan jeg skrige rigtig højt. Prøv lige en gang. Og hvad kan man bruge det til, når man er på eventyr? Hej. Hej. Hvor mange år er du? Jeg er 9. Jeg er 10 år. Hvad er din svaghed? Det ved jeg ikke. Hvad er din? Min er sådan på maven. Min er i hovedet. Hej. Hej. Hvor mange år er du? Jeg er 9. Jeg er 10 år. Hvad er din svaghed? Hvad er din? Min er mave. Min er sådan på maven. Min er i hovedet. Det er min ikke. Det er jeg vant til. Hvorfor er du vant til det? Fordi jeg bare har fået en boldtyret i hovedet. Faktisk også en usynlig hund. Hvordan det? Sådan en, jeg har en usynlig snor og en usynlig hund. Så går jeg tur med den nogle gange. Den er faktisk hemmelig nogle gange. Mine forældre ved det ikke helt. Og jeg glæder mig bare så meget. Det gør jeg også. Kom, skal vi gå? Martin er spilmester. Han ved alt om Niels og Milla. Martin har dagens mission om eventyrlandet Barda. Velkommen. Tak. Jeg hedder Martin, og jeg er jeres spilmester. Hvad hedder I? Kom med hen og sidde ned, så skal I høre, hvad eventyr går ud på. Jeg har glædet mig meget til, at I skulle komme. Det har vi også. Vi har et lille problem, som jeg vil høre, om I kunne hjælpe os med. Fantasiens land Barda er truet. En
En farlig skyggekriger får tomheden af løs. Skyggekrigeren forfølger 20 børn. Magimester Hardudim og spilmester Martin har sammen lagt en plan. Planen skal sende 20 børn tilbage til tomheden. For at planen skal lykkes, skal 20 børn tilbage til tomheden. Missionen er både farlig og risikabel. Så jeg vil gerne have, hvis I bragte magiens tårn ud til Tilly og Hardudim. Og Tilly, tror jeg, er i det område, der hedder Løvemark, som er en fantastisk smuk skov. Missionen er både farlig og risikabel. Men hvad nu, hvis den der skygge går efter os? Hvad skal man så gøre? Og så har jeg en enkelt ting, jeg synes, I skal have med. Skal I bare se her. Heri, der er der et godt gammeldags eventyrreb. Man kan aldrig vide, om man skal klatre over et sted, eller... Altså, man kan altid få brug for et reb. Det er jeg god til, for jeg går til spejder, så jeg kan knob. Du kan også knob? Jamen, så er det jo perfekt. Men det er nu Niels, der skal bære den her alligevel. Ja. Værsgo, Niels. Ja. Værsgo, Niels. Ja. Værsgo, Niels. Værsgo, Niels. Fordi du skal spille kriger, og du skal hedde Ethan Skovbakke. Og du skal spille magiker, og du kommer til at hedde Nur Trix. Ja. Så må jeg gerne rejse op. Barte, det ligger derinde bag ved portalen. Jeg er Nur Trix. Jeg hedder Ethan Bradbury, og min mission er at finde en lille pige, som der hedder... Hvordan tror du, det er at slås mod en skygge? Hvordan tror du... Er du bange for mørke? Kan du ikke være ligeglad med, hvad der sker i Barte? Nej. Hvorfor ikke? Nej. Hvorfor ikke? Kan jo... Hej. Hej, hej. Vi kommer for at spille Martin. Nej, vi kommer for at hjælpe dig. Vi kommer for at hjælpe dig. Spilmester Martin har sendt os ud. Hvad er Tilly for et væsen? Det er en dværg. Som der er en god dværg. Og jeg stoler ikke på jer. Hvordan virkede Tilly? Meget lidt bange for at skygge. Sådan hun stolede ikke på mange. Hun stolede ikke på nogen. Jeg kommer for at hjælpe mig. Og nu skal vi... Det der tårn... Der er en mand på en mørk... Sådan en efter dig. Ja. Men skiden kan lure jer. Han kan gå ind i jer. Nej, fordi at hun kan lysmagi. Jeg kan lysmagi. Hvad tænkte du om jeres chancer for at klare missionen, da hun slet ikke ville med? Jeg tænkte, vi kommer tilbage om lige om lidt. Hun prøver på en eller anden måde at få hende til at lægge de der. Og vi kan også sige, at spilmester Martin har en ringbrynje på og har langt hår. Ja.
Okay, skal vi prøve at gå derop? Det var en rigtig god idé. Kom. Hvad vil du her? Jeg har dem. Blev du forskrækket? Hvor? Jeg vil tale nu. Ja, der er... Jeg har talt med Martin. Ja, hej. Hvad har han sagt? Bringe hende til dig, fordi der var en ond skygge. Skyggekrigeren. Nej. Har I mødt Tilly? Hvordan har hun det? Jeg kan lave lys, og den kan ikke lide lys. Så, Og hvad kan du? jeg har et magisk greb. Har du fået det af Martin? Nej, hvad er det? Jeg bliver nødt til lige at mærke efter. Nej, hvad sker der nu? Tror du, det gjorde ondt på ham? Ja. Hvad så han med sit øje? Jeg tror, han så og ham der skyggemanden eller et eller andet. Vi binder de to piletræer sammen. Ja. Det er kun børn, der kan gøre det. Og vi er travlt. Vi er travlt. Ja. Hvad var det, I skulle med piletræerne og togstenene? At vi skulle sådan en portal til tomhed. Hvem skulle smides derind? De skulle skyridder. Talt. Spilmester Martin har langt hår. Og han har en rustning. Og en kunje. Jeg stoler lidt på os. Jeg tænkte, yes, nu. Så kom der sådan en skyggemand. Det var jeg. Skal jeg vise mig? Hvad gjorde du, da du så, at skyggen var ved at overtage Tilly? Jeg gik attack. Attack was ineffective.